Hej, velkommen, mit navn er Holst. I dag er det den sidste video, jeg optager i år, men det er også den første video i år. Det lyder lidt forkert, men nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Det er nytårsaften i dag. Det kan I nok læse jer til nede i beskrivelsen, men nu fortæller jeg det alligevel, for det skal man åbenbart på YouTube, ligesom man skal også fortælle, at I skal smide et like, hvis I godt kan lide den her video i løbet af videoen. Ellers så liker I åbenbart ikke. Men nu har I i hvert fald fået det at vide, og det er sådan så, at jeg vil gerne tage jer med rundt på min nytårsaften år 2018 til år 2019. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg får optaget, fordi jeg får nemlig gæster herhjemme hos mig selv. Og jeg har faktisk ikke fået snakket med dem om jeg må optage, men det finder jeg lige ud af. Og jeg skal lave en hel masse ting. Jeg skal stå for maden, og jeg skal stå for at få ryddet op. Jeg tænker, at vi lige starter med at skrive til dem alle sammen og spørge, om jeg må optage. Skal vi ikke gøre det? God idé. Så er den klar. Yes! Hvad er det for noget? Vi spiller Fortnite. Min rodebutik år 2018 skal snart laves om til år 2019's. Men jeg har lige fået højttalere. Fedt. Den lille hej. Den lille hej. Skal jeg tage den lille hej? Er du lille sikker på det? Hey Google. Pause. Så er jeg blevet færdig med det meste af forretten, og nu skal jeg i bad, og jeg skal klæde om, og jeg skal lige lave det sidste i forhold til forretten, så den er klar til, når gæsterne kommer. Vi skal have rejcocktail til forret. Til rødret, der skal vi have fondue, og til dessert skal vi have blødende ærter med vaniljeis, så det bliver pishammerende lækkert. Det har vi prøvet at lave et par gange. Så yes, så det er noget med at skylle noget salat og nogle kartofler, lave noget salat i bad og færdiggøre tingene. Der kommer gæster! Hej hej. Hej. 2 hours later. Se, det her det er Jakob, det er min pyntemakker. Hvordan er du allerede kommet herud? Fuck, du er hurtig. Jeg hurtigt dig, ja. Shit, man. Shit. Så er der blevet pyntet op her med lidt appetit og... Ja. Ja, for helvede. Det er små bakker. Lidt små bakker. Ja, der var 2. Ja. Så det er jo godt nok jo så. Jeps. Jamen, vi smutter ud i køkkenet igen. Ja, der pynter. Hvordan kan du være her allerede igen? Fuck, du er hurtig. Du er alt for hurtig. Hvad er det, du får der? Fondue. Nå. Og salat. Og Er det godt? bakkartofler total. Det er godt. Ja, jeg skal have dig med en video, for ellers så får jeg ikke nogen visninger, jo. Nu er jeg ved det. Så han siger, at det er hans skyld, at min korttriksvideo, den er blevet så populær. Hvis I mener det, så giv den et like, den her video. Så. Eventually. Video. Godt nytår, altså. Ja, godt nytår. Ja, skål. Skål. Hvad er det? Godt nytår! Kom nu bagud. Ej, slap. Hvad, går det godt, Camilla? Det går fantastisk. Pop. Den kommer nu. Nu er den der! Ja, kom så! Kom så! Ja, det var dejligt. For fuck's sake. Skål. For helvede. Det er fandme godt, det her. Det er jo godt, det her.
Ja, jeg har aldrig smagt det, jeg har bare... Er det godt? Kørt det godt. Hvad sker der med dit ansigt? Jeg skal ikke have mere tequila. Du skal ikke have mere tequila. Der er lige plads til en til. Jeg skal ikke have mere. Hold nu op. Høj for helvede, Peter. Det smager helvede til. Så er det jo Jeg har lige taget 4, mand. Du skal I høre her, hvordan man laver en ægte tequila. Tequila bum bum. En gang til. Skud til folket. Kom så. Yes, sir. Yes, sir, man. Yes, sir. 6.5 hours later. I dag er det den første. Det er faktisk den anden nu. På klokken over 12. Det er rigtigt, det er den anden. Har jeg ryddet op, Martin? Jeg har ryddet meget op. Så jeg mangler lige det her. Der er lige lidt glas og sådan lidt, men det skal nok gå. Hvis I har set min Instagram, det kan I tjekke på den oppe i hjørnet. Hvis I ikke har set det, så tjek min Snapchat og Instagram ud. Fordi der har jeg nemlig lagt en hel masse stories op. Og så her, 2 timer. Så var det her i orden. Og så Molly. Har du kødben? Har du et lille kødben her? Ja, du har et lille kødben. Ja, du også. Hvad med det ben der? Hvad med det ben? Skal jeg tage det for dig? Kom. Nej. Vil du hellere have det her? Så, værsgo. Så får du det, værsgo. Så tager jeg det her med ud til dig. Nu må du altså bestemme, om du vil have det, eller? Hun vil bare gerne have dem begge to på en gang. Jeg får det godt ben. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Og jeg glæder mig til at lave mange flere videoer det her år. Og så have det rigtig godt. Mit navn er Holst, og vi ses. Og for det meget snart. Står du gamle ben, hva'? Gør du det? Hvor okay? Ja, for havet. Ja, for havet.